Så er der gået et par måneder, og Jørgen og jeg, vi tog ned for at se Amma Flair, hvordan hun havde det, og ja, vi fik jo en oplevelse for livet på et utroligt professionelt sted, hvor de håndterer hestene professionelt med ro og omtanke, og Jørgen Lansing er jo bare et kæmpe hestemenneske. Fattelig respekt, han får her fra mig. Jeg kommer ikke bare hjem med et trygt hoved. Jeg kommer også hjem med en masse viden i bagagen, da jeg fik lov i 2 dage at observere Jos Lansing træne hans rytter både formiddag og eftermiddag. Og det er dybt taknemmelig for, at jeg er klar til at gå ud i min egen lille arena og træne videre. Jos er ufattelig glad for vores samarbejde og især for Amma Flair. Hun har jo, som I kan se, fået dronningeboksen, og vi fulgte hendes hverdag i et par dage, og vi glæder os til at følge dem fremover og se, hvad fremtiden bringer. Vi er kun glade for, at Jos Lansing også synes, at Amma Flair er en utrolig velredet hest med masser af kapacitet. Og nu er det så bare spørgsmålet, om hun kan gå længere, end hun gik med mig. Og hun er jo nu 8,5 år, så hun er jo stadigvæk ung, og de træner rigtig meget derhjemme, og jeg håber virkelig, at Amma bare bliver ved med at gøre det, hun er bedst til, at springe og være glad for at gå på arbejde. Jeg savner hende, eller aldrig glemme hende. Hun var en af mine bedste venner, og hun har det mega godt. Og jeg er i de bedste hænder ved Jos Lansing, så jeg glæder mig bare til at følge dem. Love you, Amma.